Hey, så sammen, og velkommen til en SK video. I dag spiller vi på Bigcraft. Mappet er par 72, så ja, vi skal bare lige prøve at se, om vi kan få den her recording på. Oh fuck. Ja, og jeg tror, jeg har en rute herinde. Okay, jo. Hvis ham der ikke, jeg håber ikke, han tager min rute. Ja, og undskyld, der ikke har været video op de sidste par dage, men jeg har simpelthen ikke haft tid til det, så ja. Og fuck, jeg skal bare lige væk her, jeg skal væk. Det kan jeg mærke. Fuck, og undskyld hvis jeg ikke lige snakker så meget, jeg skal lige koncentrere mig om at løbe væk, så vi kan lige dø i starten. Det vil være ret trist. Så ja, vi løber forbi en masse chests, fordi vi bare skal væk fra dem der. Det vil være meget ærgerligt, hvis vi lige døde der. Sådan der. Ja, og som sagt er der også første SK-video på kanalen. Hvis I vil se mere SK, så skal I bare skrive det i kommentaren eller like videoen. Så ja. Yeah. Og GPP, det er selvfølgelig heller ikke sidste video, der kommer op. Jeg skal nok lægge flere videoer op derinde fra GPP. Så der. Okay, det var en fin chest der. Så sådan der. Og der er 14 spillere tilbage. Det er fint nok. Jeg skal også lige nå at finde nogle chests. Og som sagt har jeg ikke rigtig nogle topics at snakke om i dag. Vi kan bare lige koncentrere os om gaming. Og prøve at vinde. Og der var en diamant. Og ja. Jeg skal bare lige gå ind og loot det hus. Sådan der. Okay, jeg kan lave diasort. Og yeah. Sådan der. Okay, vi har fint nok tænkt videre. Måske skulle vi bare lige have lidt bedre gear. Men jeg tror bare lige, at jeg går ind og crafter diamond sword. Diamond sword. Ej, jeg kan også lige loot det her. Det tror jeg godt. Okay, jeg går bare ned. Okay, jeg kan godt lige bruge det der mad. Hvis jeg bliver nakket nu, så bliver jeg sur. Så ja. Ja, og ja, jeg kan egentlig vente inde på midten, indtil der kommer, indtil chestene bliver genopfyldt, som jeg nok ved, at chestene gør på et tidspunkt. Okay, jeg løber lige. Jeg løber. Jeg vil ikke lige op i fight lige nu. Nej. Det vil jeg ikke. Så må jeg vente. Okay. Okay, jeg skal væk nu. Jeg kan mærke, at jeg dør. Ja, jeg dør. Det ved jeg. Det skal jeg ikke. Sådan er jeg. Ej. Ja, så løber jeg ellers bare lige væk.
en gang, og så skal jeg bare lige prøve at skaffe noget bedre armor. Så ja. Yeah. Okay. Og som sagt, jeg har også ansøgt om hjælper ind på GGPP, så ja, jeg venter bare på at få svar. Så hvis jeg får det, så er jeg selvfølgelig blive super glad. Så okay, så synes jeg sådan der. GG, vi fik en. Sådan. Okay. Det kan man skrive stats. Okay, det kan man. Det har man ikke permission. Høre til. Okay. Okay, der er også nok deathmatch, så ja. Og kan vi ramme 5 likes på denne video, vil jeg blive utrolig glad. Ja, det vil i hvert fald give mig mere motivation til at lave 5 videoer, så ja. Okay, en mere. Ja, okay, vi dør til ham her. Det kan mærke. Okay, GG, vi fik ham. Så nu håber jeg ikke, vi bliver takket. Sådan der. Og okay, vi mangler bare lige liv, så ja. Yeah. Au. Okay, det kunne være super fedt, hvis vi kunne, hvis vi kunne vinde det her game. Det her næste stack, den der. Så fordi vi går efter ham. Okay, vi får god hit. Ja, vi fik ham. Okay, what the fuck. Okay, nu. Okay, GG, vi vandt, så ja. Tusind tak fordi I så med. Ja, husk at smide et like, og så ses vi ellers bare i næste episode. Hej hej.